Barbie Dreamcamper. Camper med alle vennerne. Tid til rutsjebanen. Der er langt ned. 1, 2, ui! Hvem er sulten? Jeg elsker at campere under stjernerne. Du netter så godt. Barbie Dreamcamper. Barbie camping dukker sælges hver for sig. Du kan være hvad som helst. Barbie camping dukker sælges hver for sig.